Hej og velkommen til den her video, hvor jeg gerne vil vise dig, hvordan du indsætter billeder og tekst inde på din side. Vi starter lige med at gå ind på denne her, der hedder Cases. Vi er gået ind i sider og Cases. Her kan du se, at jeg har lavet en overskrift og noget tekst og indsat noget baggrund og noget video. Og hvis du så tænker, jeg vil rigtig gerne vise en ny case, så skal du indsætte en overskrift, og du skal indsætte noget tekst. Og man kan gøre det, at man bare siger dupliker, altså højreklikker på de her 6 prikker og siger dupliker. Og så kan du trække denne her ned, sådan at den kommer ned under, og det gør man bare ved drag and drop. Og så kan du ændre overskriften til noget andet, til hvad det nu handler om, din næste case. Det kan du også gøre med resten her, men hvis nu du tænker, jeg vil bare gerne have et billede ind, så går du herover i plusset, og scroller lidt ned, og så finder du billedet. Det er så et ret stort billede, og normalt så vil jeg dele det lidt op, sådan at vi vælger et layout, der er lidt mere opdelt. Og det kan måske være, hvis du gerne vil have noget tekst herover og et billede herover. Du kan også gøre det, at du trykker på den her grå kasse og siger stil, og så gør vi, som vi har gennemgået i en af de andre videoer, hvor at du så trykker ind og vælger et billede. Her kan du så fx vælge det her billede. Og igen så forsvinder billedet, fordi der er nogle ting hernede, vi skal gøre. Vi skal blandt andet sige centreret i midten, og vi skal sige ikke gentage, og cover plus inde i layout skal vi vælge en højde, som vi ved skal være der måske. Og bredden kan man jo så lege med. Den er sat til 50%, fordi hver kasse er 50%, fordi det hele er 100%. Så for at der ligesom kan være 2 kasser ved siden af hinanden, så skal de være halvdelen af 100. Sådan kan du gøre. Du kan også, hvis vi lige sletter billedet igen, så kan du indsætte billedet sådan her. Og så fylder det ligesom ikke så meget ind i hele boksen. Hvis vi lige prøver at sætte det her billede ind igen. Sådan der. Det vil sige, det fylder egentlig det, det skal, men du kan lave det mindre. Sådan der. Og du tænker så, jeg vil gerne have billedet, det skal være centreret i midten i forhold til teksten. Hvis nu teksten det fylder alt det her, så er det vigtigt, at man lige sætter, og det er så herinde, man gør det, her, ind i layoutet, man lige under Justify Content, centrerer det, fordi så kommer det ned i midten. Yes, og indsæt af tekst, hvis du gerne vil have en overskrift, så er det også her, man gør det. Og indsæt en tekstboks. Ind i tekst editor, så skal man lige finde den. Du kan se, den her, den skifter alt efter, hvor det er, den synes, jeg skal placere det. Så jeg skal sådan lige holde den hen over overskriften, så kommer den
lige nedenunder. Og hvis du så vil ændre, det har jeg også vist dig, at du lige kan ændre til sort, eller du kan ændre skriftstørrelsen inde i typografi. Så kan du sætte det til 2EM, hvis du synes det. EM er det, man bruger i forhold til skriftstørrelse, fordi det retter sig lidt bedre, når det er mobilversion. Yes, og så kan du ændre, jeg har brugt den, der hedder Poppins. Og her har jeg brugt den, der hedder Handly. Her har jeg brugt den, der hedder Handly. Sådan der. Ja. Og hvis du også gerne vil have det til at sådan stå lidt mere midt for, så er det igen her i Justify Content. Og så ned, så står det midt for. Så det er sådan, du indsætter billeder og tekst. Hvis du så gerne vil have en knap ind, det er også herude, plus. Og så lige tryk på knap. Så sætter man den lige hen over teksten, så kommer knappen, men den skal så customizes, så den ligner de andre knapper. Det jeg vil gøre, det var, at jeg vil gå tilbage til min side, og så vil jeg gå ind i min home, altså i forsiden. For det er nemlig så smart, at man kan højreklikke på den her blyant, og så kan du sige kopier. Så kopierer den hele knappen. Den kopierer så også linket bag knappen. Men hvis du så lige sletter den her, så vil jeg sige indsæt. Så kommer den her knap, som er på forsiden. Så vil jeg gå ind og lige ret indholdet. Det kan være, at det skal være sådan noget med se den fulde case her, og så lige link til den side, som nu er den fulde case side, hvis det giver mening. Og så kan du gøre den større, og du kan gøre den mindre. Og du kan centrere det hele. Du kan fx sige teksten her, den vil jeg gerne have centreret. Teksten der vil jeg gerne have centreret. Og hvis du vil have knappen centreret, så mener jeg, at det er den grå kasse her, vi skal have fat i. Og så align items, og så centrere. Ja, det er sådan set det. Igen, jeg sletter lige, og så ser vi lige, ja, vi lukker bare ned. Men det var indsætning af billeder og Men ja, det var så indsætning af billeder og tekst og knapper, og hvordan du kopierer fra den ene side til den anden, og ændrer skrift, og så videre, og så videre. Yes.